Hej kære naturfagselever i 9. klasse. I dag dykker vi ned i strålingens fascinerende verden. Stråling lyder måske lidt farligt, men tro mig, det er meget sejere end vi tror. Det er som en usynlig kraft, lidt ligesom kraften i Star Wars, men i stedet for at flytte ting er den lavet af bitte små partikler eller bølger, der suser rundt om os hele tiden. Noget stråling er naturlig, som varmen vi føler fra solen. Jep, solskin er en type stråling. Andre typer kommer fra menneskeskabte kilder, som røntgenmaskiner, der hjælper læger med at se ind i vores kroppe. Ret sejt, ikke? Men her handler det om stråling. Den kan være både nyttig og skadelig, lidt ligesom ild. Ild kan holde os varme og lave mad, men den kan også brænde os, hvis vi ikke er forsigtige. Samme med stråling, så spænd sikkerhedsselen, naturfags opdagelsesrejsende, mens vi afdækker strålingens mysterier og dens påvirkning på levende ting. Lad os starte med et sjovt eksperiment. Forestil jer, at vi leger gemmeleg, men i stedet for en ven leder vi efter radioaktive kilder. Vi skal bruge en Vernier Go Direct GM-sensor, en super cool dims, der tæller mest, når den er tæt på stråling. Tænk på den som en strålingsdetektor. Vi skal også bruge 3 forskellige radioaktive kilder, alfa, beta og gamma. De hver deres egen styrke eller aktivitet. Vi starter med den svageste kilde, alfa, og går langsomt væk fra den med vores GM-sensor. Når vi bevæger os, falder aktiviteten. Det kan vi se i Graphical Analysis app. Vi markerer stedet, hvor klikkene næsten stopper. Det er rækkevidden af vores kilde. Vi gentager dette med de andre kilder. Hvad tror I, vi finder? Lige præcis. Jo stærkere kilden er, jo længere når den stråling. Dette eksperiment hjælper os med at forstå, hvor langt stråling kan nå, hvilket er super vigtigt for sikkerheden. Nu hvor vi ved, hvor langt stråling kan rejse i luften, så lad os se, om den kan passere gennem forskellige materialer. Kan stråling bruge sine superkræfter til at gå gennem vægge som et spøgelse? Lad os finde ud af det. Vi bruger vores 3 radioaktive kilder igen og tester dem mod papir, aluminiumsfolie og endda en tyk blyplade. Ved hjælp af vores trofaste GM-sensor måler vi strålingsniveauerne på den anden side af hvert materiale. Hvad vil vi opdage? Nogle typer stråling, som alfa-partikler, stoppes let af et ark papir, ligesom en superhelts svaghed. Beta-partikler er mere snedige og passerer gennem papir, men bliver blokeret af aluminium. Men gammastråler er de rigtige kraftkarle, der kan suse lige gennem papir og aluminium. Det kræver et tæt materiale som bly at stoppe dem. Har I nogensinde spekuleret på, hvad der sker med radioaktive materialer over tid? Bliver de ved med at være radioaktive for evigt? Nej, de henfalder, lidt ligesom når mad bliver dårlig, men meget sejere. Lad os undersøge denne henfaldsproces ved at måle halveringstiden for radioaktivt støv. Bare rolig. Vi er forsigtige. Vi opsamler noget støv fra kælderen med en gammel støvsuger og måler dets radioaktivitet over tid ved hjælp af vores Geiger-tæller. Når det radioaktive materiale henfalder, udsender det mindre og mindre stråling. Halveringstiden er den tid, det tager for radioaktiviteten at falde med halvdelen. Vi plotter vores målinger på en graf og ser halveringstiden i aktion. Dette eksperiment viser os, at radioaktivitet ikke varer for evigt og til sidst forsvinder. Frokost med stråling, et kødfyldt eksperiment, tid til et lækkert eksperiment. Ikke nødvendigvis lækkert, men bestemt interessant. Vi undersøger, hvordan forskellige typer stråling trænger gennem mad ved at bruge kødpålæg som vores testobjekt. Bare rolig, vi spiser det ikke bagefter. Vi bruger vores 3 radioaktive kilder igen og måler, hvor meget radioaktivitet, der slipper igennem for hver type stråling. Hvad vil vi finde? Ligesom med materialetesten vil alfastråling sandsynligvis blive stoppet ved overfladen, mens betastråling måske trænger lidt dybere ind. Gammastråling, som er den stærkeste, vil sandsynligvis passere gennem kødpålægget. Dette eksperiment viser, hvordan stråling kan påvirke mad, og hvorfor det er vigtigt at håndtere radioaktive materialer forsigtigt.
stråling på produktionslinjen Betastroler i aktion. Har I nogensinde spekuleret på, hvordan fabrikker sikrer, at produkter har den rigtige tykkelse eller fyldningsniveau? De bruger nogle gange stråling, bare rolig. Produkterne selv bliver ikke radioaktive. Lad os bygge en model for at se, hvordan det virker. Vi skal bruge en betakilde, en GM-sensor og et plastikbæger, der placeres mellem GM-sensor og betakilden. Så fyldes vand i bægerglasset. På et tidspunkt så registreres der mindre stråling. Bægeret er fyldt. Ret sejt, ikke? Denne model demonstrerer, hvordan stråling kan bruges sikkert og effektivt i forskellige industrier. Solskin Showdown test af solcremers evne til at beskytte mod UV-stråling. Vi ved alle, at solskin er vigtigt for vores kroppe ved at hjælpe os med at producere D-vitamin. Men for meget sol kan være skadeligt og forårsage solskoldning og endda hudkræft. Det er her solcreme kommer ind i billedet. Lad os teste, hvor godt forskellige solcremer blokerer skadelig UV-stråling. Vi bruger specielle UV-perler, der skifter farve, når de udsættes for ultraviolet eller UV-stråling. Vi kan også bruge Vanier lysensor, der måler UV-strålerne gennem en smurt glasplade. Vi smører forskellige solcremer på perlerne og udsætter dem for en UV-lampe, der simulerer sollys. Perlerne med stærkere solcreme vil skifte farve mindre dramatisk, hvilket viser, hvor godt de blokerer UV-stråler. Dette eksperiment fremhæver vigtigheden af at beskytte os mod solens stråling og vælge den rigtige solcreme til vores hud. Frø under beskydning, hvordan stråling påvirker plantevæksten. Planter har brug for sollys for at vokse, men hvad sker der, når de udsættes for andre typer stråling? Lad os udføre et eksperiment for at se, hvordan stråling påvirker frøspiring og plantevækst. Vi deler et parti frø i grupper. Den ene gruppe er vores kontrolgruppe med frø, der ikke har fået stråling. De andre grupper består af frø, der har modtaget forskellig stråling. Vi planter begge grupper af frø og observerer deres spirehastigheder og vækst over tid. Vi kan muligvis finde ud af, at de bestrålede frø spirer langsommere eller viser hæmmet vækst sammenlignet med kontrolgruppen. Dette eksperiment demonstrerer, hvor følsomme levende organismer kan være over for strålingseksponering. Stråling, ven eller fjende, så naturfagsopdagelsesrejsende. Vi har rejst ind i strålingens verden fra dens usynlige kræfter til dens virkninger på levende organismer. Vi har lært, at stråling kan være både gavnlig og skadelig, ligesom mange ting i livet. Ved at forstå stråling og dens egenskaber, kan vi udnytte dens kraft til det gode, samtidig med, at vi beskytter os mod dens potentielle farer. Uanset om det er at bruge stråling i medicin, industri eller endda udforske rummet, er viden nøglen. Så bliv ved med at stille spørgsmål, bliv ved med at eksperimentere og hold den videnskabelige nysgerrighed i live. Bliv nysgerrige naturfagsfans.